I dag så står Babysam jo et rigtig godt sted, hvor vi jo har, altså på babyudstyrskategorierne, som er vores vigtigste, har vi måske en markedsandel på 50-60%, som er nok en fordobling over de sidste 5-6 år. Vi har investeret massivt digitalt de sidste 10 år, men vi har samtidig investeret massivt i vores butikker. Vi har flyttet til bedre placeringer, vi har lavet nye koncepter, vi har gjort det mere indbydende at komme i vores butikker. Og vi tror på, at hvis vi kombinerer det her godt med butik og online, vi gør det nemt for kunderne at vælge lige det, de vil, så bliver det også en succes for os alle sammen. Hvor vi har jo butikker i København, hvor 25% af omsætningen i dag er klik og hent. Hele vores omni-logik er jo bygget i Hisehus i dag. Og Hisehus er jo en stærk partner på den forstand, at det er jo ikke bare en teknologipartner, det er jo også en sparringspartner, også på den strategiske del. Så det er et sindssygt stærkt samarbejde, der har været helt afgørende for, hvor vi er i dag. Og jeg tror, at de mest konkrete eksempler, det er jo hele vores projektordermodul. Vores kunder kommer ned, de lægger en ordre. De vil gerne have den udleveret om 4, 5, 6 måneder. Den periode, så vil de godt have lagt nogle produkter på, de vil tage nogle produkter af, de vil godt have noget til en anden pris. Der er rigtig meget kompleksitet i den her projektorderdel, og det har vi haft ekstremt svært ved at løse i andre systemer. Det får vi løst nu, så vores personale får en tablet i hånden. Det bliver fuldstændig som at lave en online ordre. De kan lægge produkter af og på, de får forslag til, hvad er de gode tilbehørsprodukter på den her del. Og det er jo egentlig et projekt, det er jo langt ud over, hvad man vil tænke en e-commerce leverandør gør. Og det synes jeg er måske de bedste eksempler på, hvor stærkt et strategisk samarbejde vi egentlig har. Vi står med et rigtig stærkt udgangspunkt, som jo også er det, der har gjort, at vi har turde tage de her skridt, hvor vi er gået ind i et nyt marked og købt en kæde i et andet land. For det er jo også et aktivt valg, vi har taget med købet af Baby World, hvor vi jo også har skiftet over til Hisehus-platformen. Det er jo at have en skalerbar platform, som jo også kan tages med i det næste marked og det næste marked. Og det har vi jo også set, der har vi også fået en enorm gain på det nye PIM med automatisk oversættelse med AI. Så vi jo egentlig kører dataen ind en gang og kørte jo så til Sverige med automatisk oversættelse. Vi har også et søstersite, der kører i Hisehus med Pixisu, hvor vi jo så omskriver med AI i PIM'en. Så bliver ved med at udvikle forretningen og bliver ved med at gøre den skalerbar. Det er jo helt klart vores mål at så være kendt for at være dem, der leverer den bedste kundeoplevelse.